en skumpe over i den. Det begynder at blive lidt brun, ikke? Så er den snart færdig. Hvor den er ved at være der? Sådan er der. Ej, det ser lækkert ud. Den ser lækker ud, ikke? Skal vi lige passe på lige nu, der er nemlig rigtig varm her. Så hvis vi kommer her, så skal vi lige puste på den. Også på den anden side. Så tager du med fingrene. Med fingrene sådan her. Lige så forsigtigt, De 2 fingre. Sådan her. Og så tager du bare. Sådan der. Bare ind i munden med det. Nej. Jo. Nå, det var så det, du gjorde alligevel. Ja, det er ikke bare godt. Det er bare i orden, ikke? Er det smager det godt? Skal du have den lille sidst? Den der lille dut? Skal du have den? Den der? Skal du have den? Så kan vi lave en ny. Så skal vi tage den. Den sidder stadig på pinden. Den sidder der. Nej, tag den med fingrene. Sådan der. Yes. Så sætter vi en ny en på.